Hallojsa alle sammen, og hjertelig velkommen endnu en gang her ind i Ark-verden, hvor vi jo spiller det her pyramytosmod på... Ah, nu har jeg glemt, hvad det hedder. Vi er for fede, eller noget hedder serveren. Fordi det er bedst, der er for fed. Det er ikke, fordi jeg er for fed. Jeg ser, prøv lige at se, hvor godt jeg ser ud. Jeg ser mega godt ud. Og jeg glæder mig helt vildt meget til i dag, for i dag, der skal vi have bedstet med igen. Bedstet med igen, men inden han får lov til at overtage det hele, så skal vi lige have givet den her base ved siden af mig et navn. Yes, men du skal have et navn. Fordi heldigvis så hørte I efter, hvad jeg sagde i en af videoerne, så I er faktisk, du har fået mange levels, I er faktisk kommet med mange forslag, så den gang er det faktisk lidt svært, men skal jeg se en gang, Kenneth Engelbrecht, han foreslog Golden Gebis. Det synes jeg faktisk var meget fedt, men jeg tager altså og laver lidt om på det. Hov, vi skal ikke ride, vi skal trykke på E, og så skal vi have options der, og change name, sådan der. Den skal ikke hedde Golden Gebis, fordi det... Ja, det ser jeg, det lyder meget sejt, men jeg synes bare, den skal hedde Gebis. Så, nu har du fået navn. Er du ikke glad for det? Det er da et mega fedt navn. Men jeg vil sige tusind tak til alle jer, der er kommet med forslag. Det var faktisk rigtig svært dengang, for der var rigtig mange gode, og den kunne også godt hedde Tandløs. Men jeg tænker, at vi skal have en, der er virkelig awesome, fordi Tandløs er virkelig awesome. Så vi gemmer Tandløs navnet til en, der er virkelig awesome. Og så har Magnus havde kaldt den her for Tandløs, den der står bagved mig. Den har jeg lavet om. Den hedder Gurli nu. Nå, men venner, jeg skal ud og have fat i bæstet, og så skal vi i gang med det, vi nu skal i gang med i den her episode. Så vi ses lige om et øjeblik. Og er vi tilbage igen? Eller jeg er tilbage igen. Og prøv lige at se bæstet! Bæst, hvad sker der lige for det her? Ikke hovedet. Sådan. Ja. Altså, det passer. Altså, normalt så er der nogen, der ligesom synes, at vi to er gø og gokke, men jeg vil sige, dig og din fugl må være dem, der er gø og gokke, fordi hold helt op, man må se her i åndssvag ud. Det er da lige meget påske, ikke? Jo, og om påsken er rimelig meget slutbæst, hvis det ikke går op for dig. Altså. Nå. Ja, jeg er faktisk... Jeg synes bare, at æggehovedet, der skulle have et æg på hovedet. Ja. Nå, men fedt nok, og vi er fløjet over til dit hus, fordi ja, det er svært for mig at optage og ikke se det hus. Jeg flyver lige lidt væk, så folk kan se det lidt på afstand. Prøv lige at se. Ja. Bæst er ikke helt forstået, at vi er inde på en farlig server med farlige dinoer, og så har han bygget sådan et eller andet hus, som jeg godt gad at have i virkeligheden-agtigt, i stedet for et eller andet forsvars-ting. Der kan komme alle mulige farlige dinoer her, troldmænd og alt muligt. Vi kan ikke bygge borger hele tiden, vel? Nej. Det her er så residensen. Det er bæstets residens. Fordi, sommerresidens. Ja. Og det er jo fint nok, for det er ikke så langt fra borgen, eller fra troldmandstårnet, kalder jeg det for. Jeg glemmer det hele tiden. Det er troldmandstårnet, jeg er ved at bygge, og jeg er faktisk også kommet lidt længere. Og jeg er også helt glemt. Vi er nu nået til Gun Age. Jeg har rigtig travlt med at bygge off-cam. Så det er ikke fordi, jeg har brugt så forfærdeligt meget tid på at samle alle mulige ressourcer til alle mulige andre fede ting. Det er meget fedt, du lige har vand der. Hvis jeg kunne... Ja, det er når man lige lander, ikke? Så skal man lige have en lille... Jeg var tørstig. Men det ser godt ud. Vil du lige vise os rundt? Ja, nu kom du bare ind. Det er jo ikke helt færdigt. Altså, nej. Der mangler en dør her, for eksempel. Det er bare en lille prosit. Nej, der skal ikke være nogen dør. Der kommer det der troldmands... den der troldmandsboss. Den kommer lige ind her. Og så siger det rip. Og så har du ikke noget tilbage. Det gør det vel. Ja. Jamen, så er der lidt udsigt her. Det, jeg godt kunne lide, det er udsigten. Det er derfor, jeg... Ja. Hvis jeg ikke kigger til højre, så synes jeg også, det er meget fed udsigt. Jeg skal ikke... Hvis jeg kigger til venstre, er det fed udsigt. Men til højre... Jeg skal lige se, om jeg kan se hjem. Kan jeg se hjem? Jeg tror, jeg kan se hjem. Det er mit. Det der... Men jeg er lidt irriteret over, at du tager udsigten. Ja, og du kan bare vente. Jeg er slet ikke færdig med at tage din udsigt, du. Det bliver episk stort. Det kommer til at gå helt op til arken deroppe. Ej, bare roligt. Det gør det ikke. Det gider jeg alligevel trods alt ikke at drøne rundt og sammen så mange sten. Men det ser godt ud, det her. Meget plads, vil jeg sige. Meget plads, ikke? Ja. Altid meget plads. Det har vi jo altid, når vi bygger. Ja, men så er de fede skal jo også have god plads til at bevæge sig rundt, jo. Så. Ja, det skal de nemlig. I bunden tynde. Nå. Men der er et værksted derovre, og så har vi også et værksted herovre. Okay, fordi du er ikke nok i et værksted, eller hvad? Nej, altså her der laver vi jo mad og maling og... Okay, og selvfølgelig er du i gang fuld. Du er fuld gang med drivhusproduktionen. Ja. Ja, du er noget lidt længere end mig. Det er lidt til pynt, ikke? Fordi så
kan vi begynde at lave kibbel og sådan nogle ting der. Okay, det glæder mig til, at du har lavet kibbelen, jeg kan bruge. Fedt nok. Tak for det. Tak for det, bedst. Yes. Hvad er der op? Er det soveetagen ovenpå, eller hvad? Ja, der er ikke så meget. Der er kommet lidt ovenpå. Ja. Det ser vildt godt ud. Mega fedt billede, det her. Det, er, altså, det ser helt sindssygt godt ud. Og hvad er det her? Og det... Som står her og det er balk. Det er fordi du i de storhedsvandet ved tænker at så kan du stå her, så kan folk stå og hylde der nedenunder. Ja, faktisk. Okay, må godt. Ja. Nej. Okay, og så er der endnu en etage, fordi at du har jo ikke kvadratmeter nok i det andet jo. Hvad skal du have heroppe? Nej. Det ved jeg faktisk ikke. Det er bare bygget. Fordi det er bare bygget. Du kan simpelthen ikke styre det der byggeri. Fordi jeg kunne. Og så er der her, der er soveværelse, eller stue, eller hvad vi skal kalde det, ikke? Ah, nice. Er det mod, vi har de her skabe her, eller hvad? Ja. Okay, det vidste jeg ikke lige, vi havde. Men det ser fedt ud. Er det det der til tøj også? Er det det, mod? Ja. Okay, vi har et mod. Vi har et mod, hvor det er, vi kan lave noget anderledes tøj. Det skal vi nok komme til på et eller andet tidspunkt en gang ude i fremtiden. Men der kan vi øjensynligt også lave noget til skabe. Det ser mega godt ud. Det ser sindssygt godt ud, bedst. Du har 2 personal graves, fordi du dør hele tiden, fordi du er... Nej, det er det ikke. Det er en sofa. Nå, okay. Så siger vi det. hvis jeg er herinde, og Bæst er herinde, og vi spiller bare, og vi bare ved at bygge sådan noget der, så... Your tribe member Bæst has died to a level 1 dodo. Your tribe member Bæst has died to a level 1 dodo. Det er derfor, du skal bruge alle de der gravsten. Ej, det er pjat. Det er pjat. Det er bare gas. Det er bare gas. Hvad er der mere? Så har vi også, vi har også lidt herude. Ja, du har vel et eller andet sted til en enorm samling dinoer. Det vil jeg sige, det er min største udfordring med det, jeg har valgt at gøre. Oh. Ja. Det er, at jeg faktisk ikke rigtig plads til så mange dinoer. Ikke så mange. Det er du heller ikke, kan jeg se. Men du kan udvide. Nej, jeg kan udvide. Det her, det er jo bare til de små dinoer, ikke? Jo, jeg vil også sige til dig, at hvis du mangler plant species X seeds, fordi du tænker, det vil du gerne have nogle af. Okay, du har hegnet hele det her område ind med de der træting der. Spike walls, okay. Så der kommer ikke til at være en dino herinde. Der er altså monster deroppe. Ja, og du tror, at de der trædimser der, de stopper monstrene? Ja, det er gjort indtil videre. Nå, det ser mega godt ud, det her. Det ser også meget godt ud om aftenen. Nu er det blevet nat. Normalt optager jeg jo ikke, når det er mørkt. Men lige nu, der ser det meget godt ud. Men, natten er ikke så lang herinde på serveren, så der går lige... Det kan være, at jeg ikke engang kan nå at lave kommandoen, så den er væk. Har du også... Du har ikke fået hentet alle dine dino over på din starterbase-ting? Nej, det har jeg. Nej, det lagde jeg mærke til, for da jeg var over at hente alle mine hajer. Altså, jeg har lige de mest nødvendige her til at hugge sten og jern og... Ja. Men det er jo også ligesom det vigtigste. Det ser godt ud. Det ser rigtig godt ud. Men jeg tænker, at vi lige skal have noget dagslys, og så skal vi måske ud og se, om der er et eller andet, vi har lyst til at prøve at tæmme. Så vi ses om et øjeblik. Jeg er tilbage igen. Bæster også. Han er med. Vi er ude for at lede efter noget, vi kan tæmme, og... Jeg skal nemlig bruge sådan en Covertas, som jeg kalder de her, som jeg har glemt faktisk, hvad hedder. Jeg skal bruge sådan en poop machine. Og der var sådan en flot blå en. Jeg har ingen idé om, hvad level det er. Det er også fuldstændig ligegyldigt. Vi tager den lige med tilbage til basen. Og så tæmmer vi den. Og så ser vi lige, om vi kan finde noget måske lidt mere interessant. Men det er bare, så ved I, det var der. Det var herude. Lige om bagved. Det var her, jeg fandt den blå Covertas. Det bliver godt. Så kan vi få en masse poop. Så kan vi komme i gang med at lave gødning. Så kan jeg komme i gang med at få mit forsvar op at køre. Men jeg får tæmmet den her. Bæste tror jeg også tæmmer en. Og så er vi tilbage om et øjeblik. Ja, den er lige nede under. Jeg er tilbage igen. Vi er på tur. Det er farligt. Bæste har fået øje på et eller andet. Øje på et eller andet. Og nu skal vi lige se, hvad det er. Vi skal lige se. Kan vi se det herfra, Bæste? Ja, det kan vi godt. Hvad er det? Den har nogle grimme tænder. En obsidian sulfur worm. Level 280. Ja. Kan vi ikke klare os med mindre? 260. Okay, det bliver nemt det her. Altså nemt at dø til. Det er en female, den er altså tyk. Og male, den er tynd. Sådan er det jo. Ja. Kan du lige holde øje med torporen? Nå. Det er et godt sted. Bliv stående der, buddy. Ja, jeg kigger lige og ser, hvor meget... Jeg aner ikke engang, om det her det er sådan et tale. Ja, den har 12.000, og du er nået til 124. Okay, det kan godt være, det bliver et lille problem.
Og vi ved heller faktisk ikke, om det er et passivt tema. Der er mange af de her... Det kan jeg næsten lige skal lade være med, fordi det har jeg slet ikke darts nok til. Okay, fedt nok at tage. Nej, vi skulle nok have taget en, der er level 2 eller sådan. Men det ser ud som om, den flygter. Okay, hvor intet våger, intet vinder. Jeg flyver lige ned på King, og så ser vi lige om... Okay, hvorfor... Nå, det er mega varmt, så vi dør nu. Jeg flyver lige herned og ser, om de sådan ligesom... Er lidt mere eller mindre passive. Tykke i mig, eller hvad? Jeg tror... Hey buddies. Oh, der er der mange af dem her. Ja. Okay. Det er helt sikkert ikke passiv tame, det her. Nej, nej, nej. De spyder da også ild. Ja. Og hvad er det der herovre? Ja. Nå, det er bare sådan en ildhale ting der. Ja, ja. Tror du, man kunne samle den op og flyve den hen til... Jeg kan godt prøve. Jeg tror ikke, at de umiddelbart har lyst til at flyve med King Airlines her. De har derimod lyst til at napse i mig. Nå. Ej, jeg tror ikke, vores fugl er stor nok. Jeg prøver lige igen. Det kan godt være, at vi ikke får tæmmet mere i... Det kan godt være, vi ikke får... Det kan vi ikke. Det kan vi ikke. Det går ondt på fuglen. De hapser. Og de har absurd meget torpor, så der... Det skal vi have noget kraftigere våben. Er det ikke engang nok med guns? Ja, så skal vi have 400... Skal vi bruge 1000 pile? Jamen, jeg mener, at der er nogle trank darts, der er større end de der darts. Tror du det? Har vi det? Ja. Okay, det kunne være nice. Det kunne være rigtig nice, hvis vi havde det faktisk bedst. Men... Men jeg tror ikke, vi får ikke tæmmet det her i dag. Jeg tror, vi må give for tabt. Vi må nok give for tabt. Fordi vi kan ikke nå det, og vi har ikke ressourcerne til at tæmme dem dernede. Og det er selvfølgelig bare lidt ærgerligt, men det meningen med den her episode var sådan set også primært, at vi skulle se Bastards hus. Og vi har set Bastards hus, og vi har tæmmet en mega blå kobertest, den har jeg givet navn, venner. Den hedder Smølf, jeg kan lige så godt sige det. Den hedder Smølf, fordi hvad skulle den ellers hedde? Vi fik givet Gebis sit navn. Så der er ikke nogen, der skal have navn eller noget i dag. Men det bliver der højst sandsynligt næste gang. For jeg har set, hvad jeg gerne vil tæmme i næste episode. Og det kan jeg godt fortælle jer. Det bliver sindssygt. Det bliver vanvittigt. Det bliver Bedste går først. Nemlig. Næste afsnit hedder Bedste går først. Bedste går altid først. men venner, tusind tak, fordi I kiggede med derude. Husk at smadre den der like-knap, hvis I gerne vil se mere Ark Survival World Pyre Mythos herinde på Vi er for fede serveren. Hvad er det, vi egentlig hedder? Hvad hedder vi egentlig som stamme? Vi er for fede. Hvorfor hedder vi så noget mærkeligt noget? Fordi vi skal ikke kede det samme hver gang. Nej, det er også rigtigt. Ikke af mere af de der rocker, halløj. Du vil altid have, at vi skal være noget med rocker. Nå. Men tak fordi jeg kiggede med, og tak fordi du gad at være med Bæst også. Det var som vanligt mega hyggeligt. Indtil vi ses. Pas godt på jer selv. Hej hej! Hej hej!